Kalebotena, nok for sidste gang. Ja, jeg er taget ud for at se på noget af det, som også er blevet meget populært derhjemme, nemlig mikrobryggerierne. Og det er det, de er i gang med her, at brygge noget lokal øl. Men det vil vi vende tilbage til senere. Først skal vi rundt og se lidt andet inden da. Og her har vi så huset, som vi kender det hjemmefra. Fin lærklinet hytte med ståltag og vandtang til. Her bor Frederik sammen med hans kone og deres 6 børn. Kigger vi ind i stuen, ser vi fine lærklinede vægge, borde og stole. Så skal vi en tur ud i køkkenet. Det har vi her. Fin ringformet lærklinet hytte med græstag. Og kigger vi godt efter, ser vi også et hævet bålsted. Til slut skal vi ud og se på toilettet. Det har vi her. Fin lærklinet hytte med bananbladet på taget. Og kigger vi godt efter, finder vi også hullet, der skal rammes. Ja, det er så her hele bryggehistorien den starter. Man tager simpelthen de her små søde bananer her og smider dem ned i det her hul. Hvor de så ligger ned i 5 dage og bliver godt bløde, så man kan få saften ud af dem. Og så kommer de over i sådan en stor trækar herovre bagved, som vi skal over se. Ja. Vores kone har bare en simpelthen kort. Ja, så er vi så nået til anden dagen af vores lille bryghistorie. Og her har øl så lagt vatten over med noget vand. Og det her er oplagt op rundt omkring, så man kan få noget varme rundt omkring. Så han er så ved at tappe det her utrolig lækre lokalbryg, som hedder Pumpe. Og som vi kan se, hvis vi kigger lidt omkring, så er der nogen, der glæder sig til at skal have noget. Kom ud. Materiani. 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 Og her er vi så druen. Pumpe, som de kalder den hernede. Jeg vil nu nærmere kalde det for lokumsvand. Men det er altså det, man drikker hernede i Afrika. Så velbekomme. Og her har vi så hytten, som nogen af os måske kender den. I denne fine lærklinede hytte med bananblade som tag bor Caetano, sammen med hans 19-årige kone og deres lille nyfødte søn. Lad os gå indenfor og se, hvordan sådan et hus ser ud indvendigt. Vi lægger mærke til døren lidt skæv, men hvem lægger mærke til det? Kigger rundt i stuen, fine kalender på de lærklinede vægge med lidt revner, men hvad gør det? Vi går ud og kigger på køkkenet. Denne fine hytte lavet af bananblade med et hævet bålsted på sten. Til sidst skal vi ud og se på toilettet. Det har vi her. Fint indhegnet hul med brædder henover og en sprække, som skal rammes om muligt.
Nilla fra Stjæl, sluk.